Lad os prøve at se lidt nærmere på krydsproduktet i tre dimensioner. Og det er en størrelse, der er interessant at se nærmere på og yderst praktisk, når man skal beskrive ting i tre dimensioner. For eksempel, eller krydsproduktet, det er givet ved den her formel, med at vi siger A krydset med B. Det siger jo så ender i en eller anden ny vektor C. Så det er altså en input-vektor gange med en anden input-vektor giver en resultat-vektor. Og den måde, det bliver gjort på, det gør, at resultatet har nogle interessante egenskaber. For eksempel er resultatet C, det er vinkelret på både den ene input-vektor A og den anden input-vektor B. Det vil sige, at A prikket med C, det er 0. Vi kan bruge prikproduktet til at undersøge, om to ting er vinkelret på hinanden. Tilsvarende B prikket med C, det vil også være 0. Men lad os lige prøve at se nærmere på, hvordan det her udtryk egentlig, hvordan man beregner krydsproduktet, og så bagefter kan vi prøve at se på nogle eksempler på, hvordan man bestemmer det. Nu beskriver vi lige A-vektoren, som værdierne A1, A2 og A3, som vi så ønsker at krydse med B-vektor med værdierne B1, B2 og B3. Og for at beregne det her, så den første værdi, eller det første element i resultatvektoren, det er A2 gange med B3. Og så skal vi trække A3 gange med B2 fra. Sådan der. Og for det næste element, så går man, ser man ikke på den her del, men så ser man på det, der ligger nedenunder. Så to tal bliver til tre tal, tre tal bliver til et tal, og et tal bliver til to tal. Så nu skal vi se på A3 gange med B1 minus A1 gange med B3. Og til sidst så har vi A1 B2 minus A2 B1. Og så kan man stille sig spørgsmål, hvorfor er det her interessant at se nærmere på? Jo, blandt andet er det på grund af de egenskaber, der er heroppe, men der er også nogle andre egenskaber. Men lad os lige prøve at se nærmere bare på en af dem. Altså, jamen, hvad betyder det egentlig, hvis vi tager A og prikker med C, om det virkelig giver 0? Så hvis vi nu har A1 gange B1, undskyld, A1, A2 og A3. Sådan der. Hvis vi så skal prikke den med resultatet af krydsprodukter, altså størrelsen herop, så lad os lige få sat den herned, og så kan vi se, om vi kan regne ud, hvad det her resultat egentlig giver. Det bliver selvfølgelig sådan en lidt længere beregning, men jeg håber, det er til at følge med til. Når vi laver prikproduktet, så tager vi det første element i den første vektor, gange med det første element i den anden vektor. Så vi har A1 gange A2 gange B3. Og så skal vi trække A1 gange A3 fra, gange med B2. Sådan der. Tilsvarende med A2. Så har vi A2, A3 og B1 minus A1, A2 og B3. Sådan der. Og den sidste, så har vi A3 gange A1 gange B2 minus A3 A2 og B1. Og det vi nu skal på jagt efter, det er for at se, om der er nogle ting, der passer med hinanden. For eksempel har vi her A1 gange A2 gange B3. Og det er faktisk præcis det samme, vi har til at være hernede, bortset fra, at der står minus foran. Så der har vi. Ej, undskyld, nu så jeg lige det forkerte sted hen. Det er elementet herover, den passer med. Med at A1, A2 og B3 minus A1, A2, B3. Så de to elementer her ud med hinanden.
Og vi kan lige tage en anden kulør til de andre. Så har vi A2, A3 og B1. Den del her. Og der har vi et tilsvarende element, der matcher hernede med A2, A3 og B1, men med minus foran, så de her to går også ud med hinanden. Så mangler vi egentlig bare at se på det sidste her med A1, A3, B2 og minus A1, A3, B2. Så de to elementer her, de går også ud med hinanden. Det betyder, at alle de elementer, vi havde herovre, de gik ud med hinanden, så vi får et resultat lige med 0. Dermed har vi vist, at krydsproduktet mellem A og B er vinkelret på A. Og vi kunne have gjort præcis samme beregninger og vist, at det også havde været vinkelret på B. Så det er en af egenskaberne på det her krydsprodukt. Hvis man skal forestille sig, hvordan det her krydsprodukt egentlig vender eller kommer til at være ude i vores 3D-verden, så jeg kan lige prøve at tegne to vektorer op her. Lad os bare kalde dem for A og B, og af gode grunde kan jeg kun tegne dem her i to dimensioner på skærmen. Men når man så skal finde ud af, i hvilken retning peger resultatet, så kan man bruge det, der hedder højrehåndsreglen. Så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan tegne en højre hånd. Den højre hånd skal jeg have gjort sådan, at fingrene peger. Jeg fik lige trykket på et eller andet spændende her. Skal jeg have tegnet sådan, at fingrene peger i retning af A-vektoren. Tommeltotten peger i retning af B-vektoren. Og nu fik jeg lige... Jeg skal lige have vendt tingene rigtigt. Ja. Jeg prøver lige en gang til. Hvis man først tegner højre hånd her, hvor tommeltotten er her, sådan at fingrene peger retning af vektoren, og så derefter drejer højre hånden, så den kortest mulige vinkel, hvis man kan sige det sådan, sådan at den nu peger op mod B-vektoren, så retningen af tommeltotten, hvis ikke man har ændret den undervejs, så giver den retningen af krydsproduktet. Så krydsproduktet vil komme ud af skærmen, hvis man kan sige det sådan. Jeg tegner med et perspektiv, så den ser ud til at komme op af her, af krydsproduktet mellem A og B. Hvis man så prøver at lave den modsatte beregning, altså tage B krydset med A, så skal fingrene først pege i den her retning. Sådan der, og så skal tommeltotten pege nedad. Når man så får hånden herud, jamen, så peger den stadigvæk nedad. Det vil sige, resultatet af B krydset med A peger nedad. Altså, at retningen på de her to resultater er forskellige fra hinanden. Det kan man også prøve af ved at indsætte i den definition, vi har fat i. Men det er en af... Lad os lige prøve at se på nogle af de egenskaber, der er ved krydsprodukter, men det er i hvert fald en af dem. Godt. Vi flytter den herop. Så har vi, at hvis krydsprodukter, vi ser lige at C, det er lige med A krydset med B. Og så kan jeg begynde at liste de her egenskaber op med, at krydsproduktet er vinkelret på A. Og krydsproduktet C er også vinkelret på B. Det var det, vi fik vist lige før. Så det var en egenskab. Den næste egenskab, vi ser på, det er, at hvis vi tager A krydset med B, så er det samme som minus b krydset med a. Altså, hvis vi skifter rækkefølgen på de to vektorer, vi krydser sammen, så skifter vi fortegnet. Og så, ja.
der er sådan forskellige egenskaber her. Det at tage et krydsprodukt, det er også det, vi kalder lineært. Så hvis vi har A, vi krydser med en sum af to vektorer B1 og B2, så er resultatet lige med A krydset med B1 plus A krydset med B2. Og hvad har vi ellers? Jeg tror sådan, vi er næsten ved at være til vejs ende. Jo, vi har en tilbage. Og det er, hvis man ser på størrelsen af et eller andet krydsprodukt. Lad os bare sige, at det er krydsproduktet mellem A krydset med B. Så er det lige med størrelsen af A, altså længden af A-vektoren gange med længden af B-vektoren gange med sinus til vinklen mellem de to vektorer. Og den kan være praktisk at bruge, hvis man skal bestemme vinklen mellem to vektorer, der ligger ude i tre dimensioner. Og lad os lige prøve at se på, hvor det her egentlig stammer fra. Altså hvad det her er for en størrelse. Så hvis vi prøver at se på en eller anden vektor her. Hvis bare tager to forskellige vektorer. Sådan. Så har vi A her. Vi havde B-vektoren herover. Så hvis vi prøver at tage B-vektoren og så tegne op igen herover en gang til. Så det er igen B-vektoren, så kommer vi også til at have en A-vektor herover. Så det areal, der er indkredset her, eller omsluttet af de her to vektorer, eller det her parallelogram med siderne A og B, det kan man ret let bestemme ved hjælp af krydsproduktet. Fordi krydsproduktet, eller størrelsen af krydsproduktet mellem A og B, det bliver faktisk præcis arealet herinde. Kan vi ikke vise det sådan rent matematisk, at det forholder sig sådan. Men lad os lige prøve at se lidt på, hvad det her egentlig betyder, og hvordan det er relateret til det udtryk hernede med længden af A gange med længden af B gange med sinus til vinklen mellem de to vektorer. Godt. Hvis vi prøver at se på det her op, så kan vi tænke på det som to trekanter. Hvis vi vælger at splitte den her op den her vej, så har vi en trekant her. Og hvis vi skal se på arealet af en trekant, så skal vi se på højden af en trekant. Lad os bare kalde den her størrelse for H. Og så længden af grundlinjen. Og så ligger der sådan en tilsvarende trekant heroppe, vi kan tage fat i efterfølgende. Længden af grundlinjen, det er længden af vores A-vektor, altså vores størrelse hernede, størrelsen af A-vektoren, og så skal vi så gange med H. Lad os egentlig lige bygge den op. Vi har to trekanter, og har A-hældet af en trekant, det er en halv gange grundlinje gange højde. Og så lad os få sat de rigtige ting ind her. To tallet og en halv, det går ud med hinanden lige om lidt. Grundlinjen, det var den her længden på A-vektoren, gange og højden. Der skal så se på, vi har en ret trekant her med en hypotenuse på længden af B. Altså, vi har længden af B. Og vi skal finde ud af, hvor lang den her side er, altså den modstående side. Og det gør vi ved at gange med sinus til det. Og så det vi alt i alt når frem til her, det er 2,5 ud med hinanden, og så har vi længden A gange med længden af B gange med sinus til vinklen mellem de her to vektorer. Og det her, det kender vi som arealet af parallelogrammet, og det er faktisk også det, vi kan bestemme herop. Så det var en masse egenskaber ved det her krydsprodukt, og nogle af dem
kommer til at være meget praktiske i det, vi kommer til at se på senere hen, når vi skal se på afstand mellem punkter og planer og linjer i tre dimensioner. Specielt de her egenskaber med, at krydsproduktet er vinkelret på de to inputvektorer, altså de to egenskaber heroppe, kommer til at være meget nyttige.